Hej, jeg har været i Afrika i 4 uger. Det har virkelig været en stor oplevelse, hvor jeg virkelig har oplevet Afrikas kultur og set en masse mennesker, som bare har været så åbne og vi er kommet op i et strandstykke, så det var super fedt, og jeg har virkelig when the people rose to sing, oh, Jesus Christ, the risen one. Did you feel the people tremble? Did you hear the singers roar when the lost began to sing, oh, Jesus Christ, the saving one? And we can see that God's your moon, at jeg er blevet mere taknemmelig for de ting, jeg har. Through the nations, and young and old will serve. Så også i Israel, og der var vi så i Jerusalem, og der så vi en masse spændende ting, som Golgata og Gethsemanes have og gravhaven, og det var helt vildt fantastisk at se der, hvor Jesus han har gået og bare opleve, og som man læser i Bibelen, så bare kunne se de steder, hvor Jesus han har været. Det synes jeg virkelig har været godt. Now we sing salvation song for the Savior's perfect love. Det har været en spændende og lærerig tur.